Happy birthday to you. Hi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Haley. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hi. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Haley. Happy birthday to you. Tillykke med fødselsdagen. 8 år. Jeg er altså bare kæmper til hun her. Hej. Gætter jeg. Prøv lige at se, der er kommet nogen besøg dig. Og jeg var bare ikke vågen. Coco, du skulle være sød at komme hen og sige tillykke med din til din søster. Hej igen. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Og jeg var bare ikke vågen. Når Coco var i. Var du vågen? Det var der omkring, hun blev født, ja. Tillykke. På, hvad hedder det? Myggestik. Nej, I må ikke se myggestik. Altså myggestik alle steder. Her. I må gerne give, hvor jeg har. Har du også mykket stik andre steder? Ja. Du har jeg lige på knæet, ikke? Ja. Lige der. Ja, det kan jeg godt se. Og jeg har vores har i nu. Mm. Ikke og med mykket. Ja. Og mykket også, ja. Ja, lige der. Og jeg har givet videoen. Så får du ikke fandt noget af sengen, du. Tillykke med fødselsdagen, Haley. Tak. Har du sovet godt? Tak. Giver. Okay. Hvad, piger, kommer I ind her, så I kan få åbnet et par fødselsdagsgaver? Ja. Tillykke med fødselsdagen. Er vi gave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 gav
cookie hit. Ej, for hun må ikke... Du, jeg tænker, du må åbne 4 eller 5 gaver her til morgen. Så herhen er dine gaver. Du kan åbne 2 af gaverne, ikke? Hvad for en gave vil du åbne? Jeg synes i hvert fald, du skal åbne den der lille blå en. Den her? Ja. Ved du, hvem der har det? Mig. Det er gaver for mig, det der. Og så de her 3 er for Zoe. Den der, den der, den der, det er for Zoe. Jamen, Henny. Kommer du ikke herhen og sidde? Kan du hente den saks? Nej, du behøver ikke hente den saks alligevel. Hun klarede det. Okay. Vil du sidde her ved siden af hende? Det er ikke hårdt. Det er fordi, vi godt kan lide at give kasser. Er det de øreringe, jeg gerne vil have? Nej, det er de øreringe, så vi gerne vil have. Nå, jamen så er det de øreringe, du gerne vil have. Så jeg tænkte, du kunne få dem på i dag, så er du dem på til billedet, hvis der. Er det en god fødselsdagsgave? Meget. Mor var lidt nær i med. Var jeg lidt nær i med? Jamen, nogle af dem kostede ret mange penge. Nu vil jeg gerne. Åben Zoe's gave. Er der en gave for dig? Henny, hun kan ikke åbne alle gaverne. Det er meget fedt gave. Hun kan ikke åbne alle gaverne nu, vel? Så er meget fedt. Ja. Dennis, er det stiftelander? Det var fordi, den anden var blevet væk. Og hvor har været booking? Vi tog dem, der var blå til dig, ikke? Er de fine? Det var godt valgt. Det er god til at vælge gaver. Jeg må også give dig gaver. Jeg har Du må også godt vælge en gave, Zoe. Zoe, du starter med din. Hvad for en gave vil du vælge? Jeg synes, den der er så god. Hvorfor gør jeg ikke? Jeg synes, du skal vælge den der.
navn. Fordi at du har noget andet. Ja, den der eller den der, tænker jeg, du vil blive glad for. Okay. Og hvilken en gav jeg holde gang imellem? Du vælger selv. Den der, synes jeg. Og meget, Maja. Lige nu må du godt tage den der. Du må åbne to, okay. Tænker jeg lige nu. Du må også godt finde en til, Haley. Jeg tror, Frederik har sat noget op bag ved dig. Vil du åbne den? Ja. Hvor går jeg gav jeg en måde? Ej, hvor er den fin. Der er jo sådan et sødt dyr på, du godt kan lide, kan jeg se. Det er fint. Det her er bare... Er det fra Tyskland, det der? Gæmpe, ja. Er du det fra Tyskland af? Hvad er det? Det skal jeg lige se. Ja, det er sådan fint. Er det en grej? Ja. Mm. Hey, jeg ved, at jeg har bare med. Hvad er det? Jeg ved... Jeg har noget Minecraft. Åh, er det det der Minecraft noget? Ej, hvor er I heldige. Og jeg giver, jeg ved, at jeg har bare med, og giver bare en uge for at blive gode gibbe til hinanden. Det var altid slet, ja. Er der en til gave, du vil åbne? Kun den sidste. Lige nu kan vi lige starte med en gave. Jeg har jo tænkt, at du har gerne er der bage, og jeg har givet dig. Okay. Det er den bedste, siger Zoe. Ja. Og Zoe har valgt det. Det er en elefant! Ja! En lille elefant! Og den er rambo! Hvor er du god, Zoe, til at vælge gaver? Jeg gik og er god ved at tage gaver. Hvad hedder den? Ja. Antielli. Antielli? Antielli? Ja. Antielli? Jeg ved ikke, hvordan man siger det der navn. Anjali, det er nok rigtig nok. Ja. Okay, må jeg nu vælge? Så er det den sidste gave, og så skal vi lige have lidt tøj på. Og husk, det er ikke størrelsen, men gørelsen. Det er ikke nødvendigvis den største, der er den bedste. Ja, det er Zoes gave. Men så vil han vente med den til senere. Og jeg brugte den meget på. Den her. Den her vil jeg åbne. Jeg har godt givet dig gav. Og gå og blive fuld for mig. Ser det sindssygt ud. Den og den her er for mig. Hvad må du få? Hvad er det, mor? Bedste venner, det er mig til. Jeg kunne blive jo ikke af det, hvad jeg er. Det gør ikke noget. Spis du bare din mor, når du skal. Hun lige vil vise alle gaverne. Den er jo nøjagtig ligesom en. Jeg kommer, og jeg har noget forkert. Nej! Mor! Det gjorde du bare ikke der! Må jeg give? Det var derfor, det...
jeg sagde, at du ikke skulle have den. Fordi jeg havde købt den jo, ikke? Ja, jeg kan godt huske den. Der er sådan en yeah! til, når jeg siger nej. Den der har jeg været med til at blive. Ja, jeg er så hårdt. Ja, de har en del to, vi var i Tyskland. Hailey, hvad er du lige pakket op? Må jeg se, hvad du lige pakket op? Ej, hvad? Så ved du, hvad det der er? Jeg ved ikke, hvad det er. Så hvad er det der, hun har lige fået? Prøv lige at kigge på det. Men prøv lige at se, hvad det er. Kan du se, hvad det er? Ledninger til hvad? Hvad bruger vi det til? Oplade. Til at oplade hvad? Koko, eller hvad? Nej. Hvad så? Det er endelig. Hvad plejer jeg at oplade? iPads. Okay. Okay, jeg oplader ret tit en iPad, ja. Jeg vil gerne åbne den her. Mm. Hvor går det ind? Ja, jeg ved ikke, hvorfor hun har fået det. Han har fået det, skulle jeg til at sige. Tak. Ej, nej. Nej. Hvad skal jeg ved godt, hvad du nu hvad jeg har fået den der oplader til. Belgie. Ej, jeg må gerne gå op. Det vil jeg gerne. Du har åbnet din. Du kan få lov til at åbne den bagefter. Shit, jeg har ikke både. Nej, du fik ikke en æske, det er faktisk rigtigt. Hvorfor? Hun må. Ja, men du må åbne den bagefter. Jeg ordner ikke. Hvordan ikke? Ej, du kan ikke bare... Jeg synes, det er kærligt. Ej, pas nu på, for den kan godt gå i stykker. Så du må se den bagefter, lad hende lige selv se sin egen kære. Må jeg lige se, hvad du har fået? Ja, og en telefon. Hvad? Men du er jo ikke særlig stor. Oh. Jo, men jeg har fundet den mindste. Den passer lige til den mig. Den er da større end min. Er den? Jeg tror, den er større end nej, min. Nej, den er tykkere. Ja, den er større end min. Nej, nej. Den er større end min. Ej, jeg siger det til mor. Altså. Nej, den der er bredere. Nej. Det var lidt tyk. Hvad siger man så? Tak. Hvem siger man tak til? Tak. Er det det, jeg fik opladeren til? Så kan den opleve. Hun går det igen. Hun er ligesom, vi skal... Jamen, den skal sætte, den er ikke sat i gang. Tak, Kelly, jeg har ikke nogen gave til dig, så du behøver ikke sidde og knurre sådan lidt dernede af din storebror. Tak igen, den er ikke. Kelly? Jeg har bare noget galt. Jamen, du skal ikke vælge den nu. Vi sætter den ikke til nu. Jeg har nok givet noget. Ej, hvor er det sejt. Hvem er det? Jeg tænker, at vi faktisk bare bytter de her gaver, fordi der er så mange børn i verden, der ikke får nogen gaver. Jeg ved ikke, hvad han er. Uhygge. Han har godt at gøre. Jeg ved det ikke. Den koster penge. Læg du den bare ned. Jeg går bare gøre igen. Jeg er penger igen. Det ved jeg ikke, men læg du den ned, og så kan du åbne dine gaver. Jeg har en lille. Du har også to gaver der er dine, sorry. Må jeg åbne den her sidste? Må jeg åbne den? Ja. Den er meget blød. Yeah! Kan du huske det? Kan du huske, vi købte den? Jeg tænker, den er lidt for varm til lige nu, ikke? Men altså, det er din vinterjakke. Hvad får du? Ej, er det med en lama, eller hvad er det? Lama. Og der er en øjnegård. Må se. Ja, et fantom står der. Du har fået... Den her er jeg glad for. Så er du ikke glad for alt andet? Jo. Men den her er jeg mest glad for. Jeg troede ikke, jeg ville få den nu. Så jeg kan godt bytte din ørering og alt sådan noget? Nej. Nej. Oh my altså, mor, jeg synes faktisk... Oh my goodness, hvad har du fået? En Minecraft! Men jeg kan lige have en jakke med til gave to. Er du mest glad for den? Ja. Hvorfor? Jeg kan gerne have pokkers. Det er Minecraft-dragen der, den er sejst. Den er godt nok også sej. Det er også meget farligt. Altså, ja. Den er så også sådan glimmer. Nej, mor, kan det ikke gøre den nu? Åh, hvad gør du? Ej, den er kold. Ej, hvor er jeg kold. Prøv at kigge på telefonen. Prøv at kigge på telefonen, om der er et cover.
Det er gennemsigtigt. Man kan se det, fordi det er gennemsigtigt, vel? Pas nu på, ikke også? Hvem er det, jeg har fået gave fra? Ved jeg ikke. Hvad står der? Til hele fra mor. Jeg går bare mor. Okay. Mormor. Sætter mormor op i himlen. Der er bande. Er der penge? Bæbhuner. Wow. Hæn. De skal i banken, tænker jeg. Ind på jeres konto. Ikke også? Hvad gør I det? Det er et flot kort. Stort tillykke, kære Haley. Mormor vil altid. Grine, jeg har fundet på kigger. Vil altid holde. Øje med dig. Fra. Fra hilsen og himlen. Himlen. Og passe. Mua og passe på dig. Hun elsker dig. Ufatteligt højt. Pas på mor og Zoe. Hvem er det fra? Det er mor, tror jeg. Ej, hvor var det dejligt. Hvorfor kan jeg bare lukke og hæne? På mig? Hvordan har mor givet os penge? Ja, måske få hjælp fra en lille sød dreng, der sidder hernede. Hvorfor kan jeg? Det er min mor, jeg stadig tænker på, at jeg var selv, hun er ikke her. Jeg gør noget meget i fjerne af gyre. Hvordan har I fået sådan et fint? Ja, prøv at spørge, hvem der har lavet det. Hvad? Er det dig, der har lavet det? Er det der for 10 år? Åh, hvor er det godt se. 8 år, skat. Ja. 8 år med dig. Ja, og jeg får 1000 gaver, jeg ikke engang til dem. Har det været nogle gode gaver? Er du tilfreds med gaven? Ja. Du har fået dine ringe på. Det er så smukt. Tillykke, skat. Min store pige. Nu skal du i skole. Klar til skole? Mhm. Godt. Så, her er Haleys kage med slik på. Og Haley, hun skal have taget billeder i skolen i dag også. Ja. Så hun har taget sit flot tøj på. Der vil ikke være, om og du har fået dit flot tøj på også. For mit penge. Jeg ved også ikke, om der bliver taget klassebilleder på din det skole. Det går jeg ikke. Det kunne faktisk godt tænke mig, for nu har vi ikke fået det i 2 år, må det vel være. Du har kun fra 0. klasse. Ja. Bare nok. Jeg kan godt lide den, der bare står. Ja, der er en, der står. Den lever, og de andre er døde. Til det, god dag i skolen. Nu skal du musik, og så håber jeg, du får verdens første dag. Vi ses senere. Så fik vi afleveret fødselspigen, ikke også? Hun blev ked af det, fordi at hun synes, det var lidt svært. Ikke også? Fordi vi plejer at holde fri. Men i dag er hun i skole, og de skal have taget glassebilleder under kage med. Hun får verdens bedste dag, tænker jeg. Så henter vi ind, og så skal vi lave noget. Men vi slutter vloggen nu. Og så starter vi en ny en senere, ikke også? Ja, jeg må gerne hjælpe med. Tak fordi I så med på, at vi vækker Haley, synger fødselsang og giver hende gaver. Giv os lige verdens største like. Abonner os lige på kanalen, og ses næste gang. Hej, hej. Peace out.